Jeg træder den højre. Siger det bare. Nej, den dårlig. Den har ikke nok selv. Det siger den her. Den stikker. Jeg skal kæmpe over det. Jeg synes, jeg bliver endnu mere sulten af at kigge på det der. Så er det godt, at jeg også selv har kød. Gider du kan noget, eller hvad? Han er jo helt på forstand om der. Jeg skulle bare se, om du var inde og Men det er klogt, du skulle have taget et billede lige da det gik. Nå, den er åbenbart lige sådan. Du er jo for forstand løve. Ja, der er mad. Der er mad. Der er mad og træ. Tag et billede af dem der. De er der snart begge to. Han tør ikke.